Hallo? Duk, er der nogen hjemme? Det fokuserer ikke på grimme mennesker. Ja, Rebecca skal selvfølgelig stå forrest. Hej alle sammen! Velkommen til Rebeccas køkken. Og jeg er så fin. Nej, jeg mener. Velkommen til familien Dahls køkken. Ja, tak. Vi har Anders med som gæst. Ja. Farmand! Ja, jeg er den vigtigste. Nå, i køkkenet i dag skal vi lave sushi. Det er bare lækkert. Så skal vi lige have det til at sætte pænt ud her på billedet, ikke? Så det ikke ligner, at vi ikke har styr på, hvad vi bruger. Ja, hvad fanden er det der? Kan du også have mit og så er der varme, så bliver det studiebetur, ikke? Og så er servering, så det er sushi. For sushi skal den blandes med... Hvor er det den? Plads. Lidt lækkert. Dejligt. Anders, vil du smage lidt af min ris? Gør de slow motion? Nej, bare gør den normalt. Mmm, smager det godt, Anders? Jeg mener, smager det godt. Jeg har meget rød hue. Det er en rød reje. Det må du hellere redigere ud, hva'? Og jeg er en rød reje? Ja. Smadre rejerne, hvad du lige vil. Der er ikke noget, jeg skal sige. Sig hej. Hej. Er det okay? Ej, det er okay. Og skal vi finde af? Åh, der og så er det ikke blodeffekt over det hele. Nej, det er nok køkken, altså. Åh, der! Hæftegod med den der! Hvordan lige sige, hvorfor vi er der smadret? Det er fordi, han er Japans specialist. Anders... Kjord, så... Mere. Lige præcis, og det betyder... I dag skal vi lave sushi. Og spise det. Vi har så lavet lidt krabbekød. Vi har lidt laks til at putte ovenpå. Så har vi det her tang selvfølgelig. Det skal vi bruge. Så har vi noget... Mango, gulerødder til Emilie Kling, og så har vi noget gulerødder. Avocado, som Anders er fint og skåret. Rød peber også, og så har vi også en kurk. Og så har vi lined det ligesom op, så vi har sådan en lille station, eller hvad kalder man det? Altså, lille cube. Så her putter vi det på, ruller det, laver det, kommer det hen på de flotte tallerkener. Nå ja, og vi har risen her i køleskabet. De er ved at køle af, fordi man kan ikke lave sushi med varme ris. Nej, Jus, fingrene væk fra pindefadet, Jus! Så har vi også de her rejer. Hvad hedder det, Mils? Tempura. Tempura rejer. Tempura. Tempura rejer. Det ved jeg ikke, hvordan man siger det. Tempura. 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 Der kom en hej. Og den er Jos. Du ligner en hej lige nu. Du har sådan en spids. En spids. Jos, du klarer det der ret godt, gør du ikke det? Altså, jeg vil sige, at det er første gang, jeg gør det her, så jeg kan godt stå. Skal vi lige have et lille close-up af din tallerken, Jensen? Okay. Der er i den her, så er det der rejefis herovre. Tempura, eller? Og så er der lidt avocado, fordi jeg kan virkelig godt lide avocado. Virkelig godt. Nu når jeg kigger her faktisk, så... Nå, så ser det sgu da meget godt ud, hva'? Næsten lige så godt som Bix's her. Hvis du selv skal sige det. Den er simpelthen så smuk. Prøv lige at se, hvor clean det her er. Ej, hvor flot, Anders! Hvor er den meget flot. Ja, så putte den i munden. Ej, jeg mente det ikke. Det var til mig.
Åh, guldhand. Ja. Kan du bare tage en bid af det? Ja, kom med. Gør det for videoen. Nej. Gør det for... Nej, er du så tømt på din bare... sushi? Nej, nej, det er bare sushi. Det gjorde jeg bare ikke lige. Det var god. Er det så mit, det her stykke? Ja, det er det her. Jeg tror, jeg ved ikke engang, jeg fik det vildt. Vi har en sort mel der. Du skal have det med i din mel. Den kan næsten ikke stå op. Den her, den blev sådan lidt... Nej, det gjorde du godt. Ja. Ja. Ja, put den der i munden, Anders. Der er kun to stykker tang tilbage. Nej, den anden, Anders. Er den grimme? Ja, put den. Ja, ops. Hapse. Det er sådan, man spiser en sushi. Man skulle huske at spise en mundfuld, fordi ellers så en mundfuld, ellers er det uhøfligt. Nej. Okay. Ja. Slup om, at spise jeg lige til herovre. Jeg har lavet det her første gang, før du overhovedet fyldte den, den skal. Og jeg har glemt det igen. Ja, det skal da være flag. Flag som en pandekage. Hvad skete der nu lige her? Det er fordi, den er ikke blevet strammet ordentligt. Kan du tørre? Kan du tørre? Jeg løfte den lidt igen. Kan du få fingrene væk af mit fad? Så er altså også lige, vi lige skal værdsætte de flotte sushi, og jeg har lavet lige her. Jeg synes, de ser meget professionelle. Hvor er de flotte henne? De ser meget professionelle ud. Det falder ene mig. Nu fik jeg da trykket så meget, at det kom ud i enderne.